Det bliver desværre til et nederlag til Marienlyst. Ja. Ja, de er tophold. Jeg synes, det så ud som om, I brugte en masse kræfter. Ja, tophold, sådan føles det i hvert fald ikke derinde. Altså, jeg synes faktisk, at vi spiller egentlig okay i dag og kommer til nogle muligheder, men vi mangler bare kvalitet til at afgøre det, til at score. Og så modsat end mangler vi også kvalitet til at holde den fra at score. Jeg synes egentlig i første halvleg, at vi styrer kampen fuldstændig. De kæmper med at få deres spil i gang, og vi kommer til mulighederne, men jeg ved ikke lige pt. Det er fandme svært for os at score, og så når vi heller ikke kan holde 0, så er det kraftigt med svært. Det er fandme ærgerligt i dag. Altså, jeg synes egentlig langt hen ad vejen, vi var fine med. Jeg synes faktisk, vi var bedre. De var så bedre til at udnytte deres chancer. I første halvleg fik de to chancer, og scoret på en af dem. Anden halvleg, første chance, frispark, scorer de på den. Så er det kraftigt med svært. Men ja, vi må bare fortsætte med at kæmpe, forhåbentlig vender det igen på et tidspunkt. Det må vi håbe. Selvom vi har tabt det seneste par kampe, så bliver vi nødt til at tro på det. Fordi at det er kun os selv, der kan gøre det. Der er ikke nogen, der kan komme og gøre det for os. Vi bliver nødt til at arbejde hårdt til træning. Så for at få den der kvalitet der, fordi vi ved, vi har det. Altså, vi kan godt score mål. Lige pt. Lykkes det bare ikke. Så ja, det er tungt lige pt.